Vi står her med den ene af Ringkøbings to målscorer i dag, Christian Nissen, der scorer for anden kamp i træk, og det må man sige, det er stærkt medgivende til den sejr, vi får i dag på 2-1. Christian, du scorer og lægger nærmest også op til en enkelt, kan man godt sige, med den frisparkstil, du har ind på stolpen. Hvor dejligt er det for dig at være kommet sådan rigtig i gang i Ringkøbings trøjen her med to mål i de sidste tre kampe? Det er virkelig lækkert. Det har jeg ventet på. Nu kom jeg til, og det blev lidt hektisk opstart. Men jeg kan godt mærke, at nu kender man ligesom de andre, og man ved, hvordan man skal spille hinanden, og hvordan de skal spille mig. Og det kan man jo også bare se i dag. Altså, Lenny, han serverer jo bare bolden for mig, og jeg skal nærmest bare løbe ind i den, og så er der mål. Så det er jo pisse lækkert. Det er virkelig dejligt, ja. Helt perfekt. Og vi får den her 2-1-sejr, en rigtig hårdspillende kamp. Kan du forklare lidt om, hvordan det var at rende rundt derinde i løbet af kampen i dag? Altså, jeg synes virkelig, det er den bedste kamp, vi har spillet i sæsonen. Første halvleg, det er jo nærmest til UG, udover. Altså, de scorer for 35 meter, og hatten af for det mål, det var virkelig, virkelig flot sparket ind. Det er jo ikke et, man laver så tit. Derudover så synes jeg virkelig, at vi kontrollerer kampen. Jeg synes slet ikke, de sidder på noget i første halvleg. Der har vi alt og masser af muligheder. Det ser man jo også bare, det mål, vi laver, det er jo nærmest indendørs. Altså AV med fantastisk bold op på Lennart, som jo bare ligger den til siden, og så står jeg der. Altså, ja, det var virkelig flot. Virkelig, virkelig, virkelig flot. Det synes jeg. Anden halvleg bliver lidt mere hektisk, men da vi kommer foran, der kommer lidt mere ro på. Jeg synes egentlig også, at vi får lagt et pres. Altså, så kan man jo sige, at de sidste 5-10 minutter, der får de også presset lidt mere. Men det er jo ikke, fordi de har nogle muligheder. Slet ikke. Så jeg synes overalt, det var en rigtig, rigtig god kamp. Her taler jeg sidst. Du bliver kort til kampens spiller og bliver klappet ud af banen efter godt og vel 80 minutter. Det må have været en dejlig modtagelse her i anden kamp. Ja, det var fantastisk. Det var fantastisk. Altså, som jeg også siger inden kampen i dag, jeg har sagt, at det har været en fantastisk modtagelse. Altså folk heroppe, de har simpelthen stået med åbne arme, og alle har været klar til at hjælpe ind, og der har været noget, og det er virkelig dejligt. Så det vil jeg gerne sige tak til folk for. Fantastisk. Tillykke med. Ja, tak.